Jamen, det startede jo så med, at jeg blev ligesom skubbet ud fra resten af klassen. Og så sad man jo der, og vidste sgu egentlig ikke lige helt, hvad man skulle sige. Og så, ja, så måtte man jo bare tage det, som det kom, ikke? Selv når man, så selv dem, man sad ved siden af i klassen, blev du fandme skubbet væk fra. Altså, vi sad på et tidspunkt ved bordet af 6 personer. Og det var sådan lidt, alle 5 andre, de kunne snakke sammen, undtagen mig. Jeg blev aldrig nævnt, jeg blev aldrig spurgt om noget, ingenting. Så tænkte jeg, men fint, hvis I kan skubbe mig ud, så kan jeg også selv trække mig fra jer. Så ved jeg, at så skal jeg ikke høre på, at jeg skal skubbe sig fra jer. Så ved jeg, så gør jeg det selv. Og det har jeg det sgu en eller anden sted bedre med, at jeg selv skal stå og trække mig fra, end at I skal stå og skubbe mig væk og sige, haha, så kan du lære det. Så vil jeg sgu hellere selv stå og sige, ved du hvad, jeg har det mindste nok til selv at sige fra, at jeg så gør det ved at isolere mig. Jamen, så lad mig gøre det på den måde. Hvis det er sådan, jeg føler, jeg har behov for at gøre det, jamen, så er det det.